What up boys, velkommen tilbage til endnu mere kongerne af Premier League. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Først og fremmest tak for jeres respons på den intro, I lige har set på min seneste episode af Kongen af Premier League. Også som sagt, den intro kommer til at køre på alle mine videoer her i november måned. Som sagt, som altid, skud til FIFA-coin. Jeg kommer ikke til at sidde og sige det her i hver video. Jeg kommer bare til at spille introen. Jeg vil bare lige hurtigt nævne det igen. Der er link til dem nede i beskrivelsen. Selvfølgelig køber på eget ansvar, men det er 100% legit. Altså, det er trusted. I bliver ikke skamet af den. Don't worry. Anyways, nok snak, det skal vi sådan set ikke spille alt for meget tid på. Vi skal spille noget Kongerne af Premier League, og jeg skal jo det advare mod, at selvom jeg har fået det meget bedre med hensyn til min sygdom, så hoster jeg stadig meget. Så nogle gange så kan det være, at I tænker, hov, er det en sal? Nej, det er bare, der er bare mig, der hoster. Så bare lige så I advare. Men anyways, apropos sal, nej, vent, det er ikke sale, det er en ørn. Er det ikke det, de hedder, eller Eagles? Er det ikke det, man kalder dem, Crystal Palace? Vi spiller Crystal Palace i hvert fald i den næste kamp her. Jeg er på 7 point, og fuck. Prøv at se, der skete det så. Det var fucking det, jeg advarede mod. Jesus, det bliver en lang video at komme igennem det her. Men ja, jeg skal forsøge mit bedste for det. I hvert fald, vi skal spille mod Crystal Palace. Og ja, prøv, jeg skal ikke spille meget tid på at sidde og snakke og alt muligt. Jeg tror egentlig bare, jeg skal i gang med en kamp her. Og ja, prøv, vi kører sådan set bare slags mulig holdopstilling. Det er med Mendy på kassen. Rhys James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell nede i forsvaret. Kovacic, Kante, Havertz på midtbanen. Dembélé, Raheem Sterling og CR7, The Goat, Cristiano Ronaldo. Jeg ved ikke, hvorfor der er behov for at sige det sådan, men ja, han spiller op i angrebet, så ja. Husk på, som sagt, at Fekir er ude i 4 måneder. Så det er fucking great. Ja, 4 måneder mangler vi ham. Så det er ikke særlig fedt, men it is what it is. Vi håber, vi kan klare os uden ham alligevel. Vi skal spille med Crystal Palace her, og jeg tænker, at det her det er sådan en klassisk kamp, som vi, jeg tænker, vi simulerer. Oh my god, det gjorde, så gjorde Jeffrey slugt det så lige til 1-0. Til Palace, det var ikke en særlig god start. Ja tak, vi udligner til 1-1 her. Ousmane Dembélé, vigtigt. Oi, skal der blive 2-1 her, det gør det da i hvert fald. Cristiano Ronaldo, hvem var nummer 27? Bring os foran, hedder det. Alright, der er spillet cirka en times tid af kampen nu, og jeg tænker, vi skal lave budskiftning. Jeg kan se Ronaldo på gul kort. Det er nok det er et godt tegn på, at han skal ud. Vi skifter Auba ind. Hvem kan vi ellers? Skal vi ikke lige bare, ved du hvad, prøv at høre, vi kører sgu bare det hele, du. Vi kan køre en Mason Mount i stedet for Havertz også. Vi kan køre Kimpembe i stedet for Thiago Silva. Og så har vi en udskiftning til Wayne, right? Det må være Dumfries i stedet for James. Skal vi lige have en sidste base med? Måske lukke den til 3? Nej, det gør vi ikke. Crystal Palace med en sidste mulighed måske. Okay, der bliver fløjt af. Thank God for det, fordi det var, som I kan se på statsene, rimelig fortjent, vi vandt, men det var meget, det så ud til at være meget tættere, end det egentlig var. Men ja, ligesom Chelsea faktisk gjorde i virkeligheden her den anden dag også mod Dinamo Zagreb, så vender vi at være bagud 1-0 til at vinde 2-1. Så that's pretty nice. Målet er Dembélé og Ronaldo stærkt til, at de kom på tavlen, og selvfølgelig stærkt, at vi får roteret så meget som muligt også. Og 3 point på kontoen, det er, ja, det er svært at klage over i hvert fald. Og med det så har vi også det næste kamp i Champions League, som er mod AC Milan. Og jeg vil sige, uden at vide helt præcis, så tror jeg, jeg er rimelig sikker på, at den her er sådan nogenlunde ligegyldig i hvert fald. Man kan sige, vi er sikre at gå videre fra gruppen ligegyldigt hvad, fordi Salzburg kan ikke nå at hente os. De kan maksimalt nå 10 point. Det eneste, der kan ske, det er selvfølgelig, hvis vi taber til Milan, og vi taber vores næste kamp, og de så også går hen og vinder deres sidste kamp, Milan, så kan vi selvfølgelig slutte nummer 2. Så det er selvfølgelig en direkte kamp om førstepladsen her. Bare så længe vi får en uafgjort eller en sejr selvfølgelig, så vi sikrer førstepladsen. Så jeg tænker, det her det er sådan en klassisk kamp, hvor ved du hvad? Jeg tænker, skulle vi lave en god gammeldags omgang spilhøjdepunkter. Og inden vi hopper helt ind i det, så skal vi selvfølgelig lige tage et kig på vores holdopstilling. Vi kører med Kevin på kassen, som I ved det. Han står i de her cup-turneringer her. Vi kører Rhys James, Koulibaly, Kimpembe og Gurella nede i firebakkæden. Så en lille udskiftning der, kan man også sige. Eller nogle reserver, der kommer ind i hvert fald. Vi har Zakaria, Kante, Havertz på midtbanen. Og op foran, der kører Mason Mount på højre kanten den her gang, som egentlig har fungeret fint før. Vi kører Raheem Sterling og Ronaldo som de to andre, som sidder vanlig. Så ja, vi kan se, at vi møder Azpilicueta, tidligere legend for Chelsea, som vi jo selvfølgelig solgte til Milan tilbage i transfervinduet i den her karriere mode her. Så lad os håbe, at han ikke leverer en masterclass mod os. Det vil faktisk være
pisseirriterende. Men ja, lad os nu se. Vi starter ud her. Efter 25 minutter, Chelsea er i angreb, og vi har nogle okay spilmuligheder. Vi har en ude på venstre kanten, kan jeg se her. Fyrer den ud til ham, Raheem Sterling, modtager den. CR7, vi... Okay, faktisk ikke. Vi har endnu en mulighed. Toto løb, 37 minutter spillet. Og Mason Mount, der er god fart i den aflevering, håber jeg på. Ja tak, og det er vel bare at køre direkte mod mål. Hvad for, Kukurela over for Patrick Schick, tror jeg det er, fra Milan. Okay, en mod en situation, som hurtigt bliver til endnu flere mod, jeg ved ikke situation, jeg har ikke styr på tanden længere. Kimpembe forsvarer, og de får en afslutning af stedet. Milan ender med at blive semifarligt, og de fortsætter simpelthen 71 minutter spillet. Oh my days. De har faktisk en vildt god kontramulighed her. Jesus, dommeren han stod længere foran alle andre spillere på banen, mand. Åh gud, det er en god bold, det der. Fuck. Se. Det er jo et problem. Kan man nå at lave udskiftninger? Jeg tror... Ah, stop, jeg vil lave udskiftninger. Fuck, det er ikke godt, det der. Shit, en chance, de havde også. Kan jeg ikke få lov til at lave udskiftninger? Nej, det har de... Nej, okay. Det har de åbenbart lavet for os. Dembélé og Dumfries er kommet ind, og Koulibaly, tror jeg, nej, men Koulibaly spiller hele tiden. Det er faktisk styr på. Jesus, hvad foregår der? Det var en vild mulighed, det havde der. Kan jeg nå at skifte afbanen? Det kan jeg godt. Okay, well, de for fuck's sake. Hvad er det her? Hvad foregår der? Nej, det er så virkelig ikke godt, det her. Det er faktisk virkelig, virkelig skidt. Jeg havde altså håbet på, at vi bare sådan lige kunne trille 19-0'er hjem. Nu er vi ved at tabe. Kan vi nå en kontra? Please, EA, lad os spille muligheden. Det fik vi ikke lov til. Oj, vi har straffespark. Thank the Lord. Thank Jesus. Okay, Kovacic skal simpelthen... Hvorfor er det Kovacic straffespark? Brother. Vi har ikke... Kan jeg få lov til at skifte? Vi har stadig bare Ronaldo på banen. Den åbenbart ikke registreret, jeg skiftede afbanen. Okay, anyways, Ronaldo. Prøv at tjekke det her. Tjek det her. Dyrk det her. Manian, sit der. Well... Det er meget akavet. Fuck. Det er virkelig, virkelig, virkelig fucking akavet, det der. Det er virkelig skidt. Nu er Milan på 10 point. Vi er på 12 point. Som sagt, igen, vi skal bare have en... Jeg tror faktisk, at vi bare skal... Fordi jeg tror, det er indbyrdes, man kører på, hvis man har det samme antal point. Det vil sige, hvis vi bare får en uafgjort i vores sidste kamp, og Milan vinder, så er vi begge to på 13. Men vi er bedre indbyrdes. Right? Og man kan så også sige, altså... Vi skal også bare sådan set vinde vores sidste kamp. Men wow, hvis vi har scoret på straffespark med det der, så var vi videre. Det er vi stadigvæk, men som etter. Well, det er... Oh, fuck. Det er virkelig skidt faktisk. Det er faktisk virkelig, virkelig skidt det der. Anyways, fra et stort hold videre til det næste. Vi skal møde Liverpool nu i Premier League, som ligger på 20 point. Så igen et hold, vi også gerne vil ryste af os her. Og vi skal også lige rejse os efter det nederlag der til AC Milan. Så ja, der skal selvfølgelig andre boller på suppen her. Og det er selvfølgelig også derfor, vi stiller op i absolut stærkeste holdopstilling, som vi har med. Men de på gassen. Reece James, Koulibaly, Thiago Silva, tilhøjet nede i forsvaret. Kanté, Kovacic, Havertz på midtbanen. Og Dembélé, Ronaldo og Sterling som vores front. Trio, læg mærke til, at jeg spiller legendarisk den her gang, ikke ultimativ. Igen, fordi jeg har lidt svært det her med, om jeg rent faktisk spiller på legendarisk eller ultimativ, specielt når det gælder de her lidt større hold som Liverpool, så vi holder dem på legendarisk for nu. God mulighed Liverpool her. David Nunez. Lad os se, hvad han kan ind i feltet. Okay, sit down, siger Koulibaly lige der. Og så har han kørt, ja tak, Raheem Sterling. Og hvem har vi der? Vi har Kai Havertz. Og lidt skæv vinkel, men ved du hvad, vi prøver den alligevel. Og den lander for fødderne, den blev lidt som gik væk fra bolden. Hvorfor gik du væk fra bolden, bro? Jeg trykkede videre lidt rundt. Så I det, han gik væk fra bolden. Hvad skulle det forestille? Fornuftigt spil det her, Ronaldo, han har den igen her. Ui, og så er der motorvej. Og en mod en mod Alisson. Og vi timer den. Og jeg ved ikke, om det var den der time der, men ved du hvad? Vi skulle have scoret ligegyldigt hvad. Også fordi jeg timede den ikke dårligt. Så det er faktisk lidt skidt. Godt damme, to rigtig gode muligheder vi har haft nu i streg. Kan være vi kan skabe noget ekstra på det hjørnspark her. Raheem Sterling smækker den ind over. Lander ikke rigtigt til nogen som helst overhovedet. Får den her, Kovacic. Får den igen. Kai Havertz den her gang. Oh my god, igen. Er det sådan, at det skal op med nogle kanonredninger, ligesom man gør i virkeligheden også? Jeg kan se, at vi har en... Jeg ved ikke, om det er en Kanté på midtbanen der. Han får den i hvert fald her. Kovacic får den her gang. Og der sker ikke rigtig så meget med den.
Er der var ikke lagt noget til. Okay, så ja, vi går til pause med 0-0. Selvom jeg egentlig vil sige, jeg synes, vi spiller bedst. Liverpool har ikke haft det helt store. Vi har haft nogle rimelig gode muligheder. Nogle vi også virkelig meget skulle have scoret på Ronaldo. Men ja, sådan er det. Jeg tænker, det er nødvendigt at lave nogle udskiftninger. Sådan der. God mulighed her. Ousmane Dembélé, og der skal vel egentlig bare løbes. Kai Havertz har vi inde foran. Han skal bare fortsætte sit løb, så får han den her. Kai Havertz, mine damer og herrer, gør det til 1-0. Hvor er det fucking vigtigt, det der. Sikke en afslutning, vi får på Anfield her. Gør det til 1-0 i de døde minutter. 86. 20. minut. Og vi stormer ud til hjørnefladet. Chelsea-fansene går amok. Come on. Det var det første mulighed, der var i hele første halvleg. Eller undskyld, hele anden halvleg overhovedet. Jeg tror, det her var det første spilstop. Fordi jeg har ikke lavet nogen udskiftninger endnu. Altså, vi er i det 86. 20. minut. Ja, som I kan se her, 86 minutter spillet, og vi er faktisk i det 87. 20. minut endda. Og jeg har intet spilstop, så jeg har ikke kunne lave nogen udskiftning overhovedet, hvilket var lidt frustrerende, men på den anden side, nu er vi foran, så hey, let's go. Vi skal have lavet nogle udskiftninger, som sagt, og ja, den er vel rimelig lige til. Vi kører noget Gallagher, vi kan køre en Kimpembe, ja, og en Mount måske i stedet for Havertz, og Aubameyang i stedet for, ved du hvad, nej, lad os i stedet for, vi skal også huske at spare på vores kanter, specielt dem i hvert fald, så hvis vi nu i stedet for gør sådan her, og så fyrer vi lige, gør vi lige sådan der, og så gør vi lige sådan der. Åh gud, det er en god mulighed til Liverpool. Det her, please, Mendy, what a save. Sikke en redning, han disker op med. Hvor er det vigtigt i aller sidste minut. Man troede lige, man har set det hele med Kai Havertz' sene afslutning, eller sene, hvad hedder det, mål. Og heldigvis for os, så får Mendy lige afværet de helt store problemer i sidste øjeblik. Det kunne have været en endnu vildere afslutning, end jeg troede, det ville have været, hvis Liverpool havde scoret på den der. Heldigvis ikke, men de som sagt er vågen, og det var vel også mere eller mindre deres eneste sådan rigtige chance i kampen, Liverpool. Så ja, fortjent vi vinder alt i alt, vil jeg sige. I kan se det her til sidst. De har et skud, og det til sidst. Vi havde rimelig godt styr på dem, og skulle også have været meget skarpere. Og nu skal vi til det hele store, mine damer og herrer. Vi har Spurs, Tottenham og Spurs i den næste, og hvad der nok bliver sidste kamp i den her episode her. Simpelthen bare fordi min stemme er knippet. Lige pt. Jeg er virkelig ked af det. Jeg håber virkelig på. Altså også bare fordi jeg kan bare mærke, det klør bare totalt meget, hver gang jeg sidder og skal sige bare et ord. Hvilket er vildt, fordi jeg sidder og snakker røvende bukserne, hver gang jeg laver det her. Så ja, det er også lidt dumt måske fra min side. Men it is what it is. Jeg vil gerne have den her video ud. Og jeg vil også meget gerne have en sejr over Spurs, fordi I kan se her, hvis vi godt kigger på stillingen. Det er sygt tæt lige pt. Vi har tre hold på 30 point. Tre hold med den samme rekord. Tre hold, wow shit, Spurs og City har endda de har to identiske rekorder. De har 9 sejre, 3 udgjorte, 1 nederlag, 28 mål scoret og 15 imod. Vores er næsten det samme, vi har også 9 sejre, 3 udgjorte, 1 tabt. Vi har så bare 26 mål scoret og 12 lukket ind. Det er vanvittigt tæt, simpelthen mellem Chelsea, City og så lige Spurs for some reason. Sorry Spurs fans, no offense, men ja, yeah, love you. Anyways, Nottingham Forest ligger simpelthen også nummer 7. Big ups til dem, men ja, anyways, vigtig kamp, det her, 3 point, er skal simpelthen på kontoren af den kamp her. Og derfor stiller vi os op i, hvad der ligner nok den stærkeste holdopstilling, vi har. Det er faktisk præcis samme, vi har kørt i de tidligere kampe her, eller i hvert fald sådan, der er mange af de samme elementer, der går igen i hvert fald, som I kan se, vi har Mandi på kassen, vi kører Reece James, Koulibaly, og denne gang Kimpembe ned i forsvaret, igen fordi I kan se på nogle af spillerne, de er lidt trætte, Thiago Silva var også meget træt, han får lov til at sidde over, vi kører Chilwell selvfølgelig på venstrebacken, som altid, vi kører Kovacic, Kanté, Havertz på midtbanen, så kører vi Mount igen ud på højre kanten, også fordi igen, vi har Sterling og Dembélé, som ofte bliver rimelig trætte, Dembélé var meget træt i den her omgang her, som Mount får lov at starte, og hvad hedder det, Sterling og Ronaldo på de to andre angriberpladser. Og igen, jeg prøver at lægge en dice igen, fordi det var stadig lidt svært før, fordi altså, det var ikke fordi Liverpool pressede os som sådan, men det var stadig ufordrende nok. Jeg tror stadig, at springet mellem legendarisk og ultimativ er lidt svært at bedømme lige pt. Derfor prøver vi lige igen på legendarisk her mod Spurs. Simpelthen igen, bare fordi jeg er stadig i tvivl om, hvad fanden for niveau jeg skal spille på, men ja, nu prøver vi. Sådan der med en afslutning. God redning af Mendy. God mulighed her måske. Ronaldo tager den med her.
kan han komme ind igennem. Det kan han da i hvert fald. Godt afslutning af Ronaldo. Oh my days, Ronaldo. What a golazo. I, hvad var det, 3 minutter så overtid spillet, selvom der kun er lagt 1 minut til. Så det er meget heldigt, men prøv at høre. Afslutningen, det var der i hvert fald ikke noget held over. Det var ren og skær kvalitet, og den skal vi altså lige hurtigt have igen her. Spiller den op på ham, holder bare forsvarsspilleren væk. Sit the fuck down, siger han lige til Romero, tror jeg det var, nummer 17. Kunne ikke lige se, om det var ham. Og ja, så sidder han bare top bins, altså. Og det er en fantastisk måde at gå til pause på. Og det er også, well, der bliver vi bare flot af så snart. Der bliver givet bolden op. Ja tak, 1-0 til os. Sindssygt, sindssygt lækkert det der. Sikke en forløsning også. Og ja, generelt en meget jævnbyrdig første halvleg faktisk. Der har ikke været de største chancer, men heldigvis har vi scoret på den eneste, vi faktisk har haft. Så jeg tænker bare, at vi skal forsøge at ja, holde stand i de sidste 45 minutter. Åh, det er godt spil det her. Det er rigtig, rigtig godt spil af Spurs og en endnu vildere redning af Mendy. Emerson Royal med en god mulighed her, og den ligger godt, den ligger ed og med godt, og så scorer de på det der. Åh gud, nogle gange så er FIFA bare et fantastisk spil. Det synes jeg er så træls ved det her karrieremål, nogle gange så kan man bare se, at I gerne vil have, at modstanderen skal score et mål. For some reason får Emerson bare lov til at lunde igennem mit forsvar. Lidt skidt, og så kan Harry Kane så lige spille 1-2 med stolpen. Det er frustrerende måde at lukke ind. Det er ikke fordi, det er ufortjent overhovedet. Det er bare irriterende måde, det skal ske på. Men ja, vi kan vel lige få lavet nogle udskiftninger. Ikke at jeg ved, hvad vi skulle bruge dem på, men fuck it, lad os se, hvad der er at gøre godt med. Måske lige en Dembélé ind, og så blive bidt rundt på ham og Mount sådan der, og hvad ellers en Auba, I guess. Vi prøver det. Og der er ikke rigtig nogen, der går til Ronaldo, så lad os bare prøve afslutningen. Det ender med at blive ret kvalificeret. Okay, sidste mulighed her, så skal det være nu, Ronaldo. Åh, det er faktisk et godt træk, han tager der, men der mangler bare lige sådan lidt ekstra løb der. Og så bliver det vel nok bare fløjt af, at det gør det også her. 1-1 mod Spurs. Frustrerende. Fucking frustrerende. Fordi jeg synes egentlig, at ja, efter vi scorer det mål der, så skal den jo bare køres hjem. Og så scorer de på sådan noget fucking bullshit mål. Men prøv at høre, det, som sagt, det er ikke ufortjent som sådan. De spillede egentlig også godt Spurs, og ja, det, altså, ja, som sagt, ikke ufortjent. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, men det er bare irriterende. Den gør sgu lidt ondt. Det gør den, men fair play in the end. It som sagt, ender den her. Og lidt søm, vi ikke kan få mere af den sidste chance, vi har med Ronaldo. Men det var lidt det, der var problemet gennem hele kampen, føler jeg. Det er, at der er egentlig nogle gode optræk, men løbende er bare decideret håbløse for mange af spillerne. Det var som om de sådan... Det var så set serie 3-bold. Der er ingen løb for inden af den, altså. Ah, serie 3, måske serie 4 så. Men stadigvæk, you know what I mean. Meget skuffende, men it is what it is. Når man tager alt i betragtning, også det med, at Spurs er PC vores direkte konkurrenter, så kan man vel heller ikke klage over en uafgjort, I guess. Og ja, som I kan se her, så har vi altså West Ham i den næste kamp. En kamp, der selvfølgelig først bliver spillet i næste episode. Fordi, mine damer og herrer, det var det for alt. Det var alt det for den her episode her. Igen, jeg er simpelthen nødt til at stoppe, fordi jeg kan mærke min stemme. Og it's finished. It is finished. Ja, men stadigvæk, det blev til 4 kampe i alt. 2, der faktisk blev spillet. En, der blev simuleret. Og en, hvor vi spillede højdepunkter. Så det er okay, I guess. Som sagt, eller ikke som sagt, jeg har ikke sagt noget endnu, men der er vel heller ikke andet at sige end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, til mere. Og vi ses.